why, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Love is in the air, in the whisper of the tree. Love is in the air, in the thunder of the sea. And I don't know if I'm just dreaming, don't know if I feel safe, but it's something that I must believe in, and it's there when you call out my name. Love is in the air, love is in the air. Oh. Love is in the air, in the rising of the sun. Love is in the air, when the day is nearly done. And I don't know if you're illusion, don't know if I see it true, but you're something that I must believe in. And you're there when I reach Spiller vi lige sang, så får vi gang om lidt. everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. Så har de skal ikke kun vise mig. Vi kan sgu da se os begge to, selvom det kan sgu da. Nå, vi er i gang. Hej. Velkommen. Hej alle sammen. Velkommen til. Jeg rykker lige rundt på nogle ting her, og sådan så vi kan se alt det vi gerne vil se. Og det som det er meget vigtigt for os at sige, er selvfølgelig velkommen. Velkommen til alle sammen. I Vi har glædet os rigtig Love meget. Goddess studiet. Som i dag er hjemme hos dig, Isabella. Ja. Se hvor hyggeligt der er buddhaer og lyskæder og alt muligt. Find noget pen og papir, fordi vi skal lave en øvelse senere. Ja. Så pen og papir, det kan du lige gøre, mens jeg lige sidder og roder rundt her. Fordi så kan jeg nemlig se Skal vi sendinger. lige se om de kan høres? Måske der kunne være nogen der kunne skrive om I kan høres. Om Ja. I hører jer os tydeligt. Det vil også være dejligt. Vi kan Og også rykke dem tættere på. det kan måske meget godt være. Så der. Sidst var der lidt med lyden, så vi kunne godt tænke os at høre hvordan lyden er lige nu. Per kan høres. Og hvordan Du er der, god Per. lyd, Og Per. Susan, hun siger, der er god, og den er fin. Hvor er det skønt. Ej, fantastisk. Og husk nu bare, I kan jo bare stille spørgsmål her, og så sidder jeg og styrer det med hård hånd. Tror jeg. Eller Ja. det kan også være, du gør det. Det ved jeg ikke. Det Vi finder ud af det. Ja. Øhm, Så det der også vil være rigtig godt, tænker jeg, fordi vi kommer til at lave nogle øvelser, så vær i et område eller et sted, hvor I kan sidde ned og slappe af. Ja. Hvis det er muligt, selvfølgelig. Ja, I sidder jo nok ned. I render nok ikke rundt. Det ved man ikke. Hold op. Godt. Ja. Så Skal vi sige, at alle har nu fundet pen og papir? ja, Godt. Så er vi jo i gang. Vi har lovet forår og kærlighed i dag. Ja. Fordi der er jo forår i luften. og det er der. Har du lagt mærke til det? Jeg kan mærke det. Jeg Ja. kan også mærke det. Jeg har lyst til mojitos og dans og kærlighed. Ja. Ja. Jamen, jeg er jo gået i gang med sådan en lille forårseksperiment. Ja, det er det. Ja, det er nemlig sådan et kærlighedseksperiment. Jeg ved ikke helt, hvor meget jeg vil røbe om det endnu, fordi det er jo sådan lidt, det er lidt hemmeligt, men fordi I er med her i dag, så vil jeg gerne høre lidt om det. Det handler om, i virkeligheden om leg, og det handler om at lege med Feng Shui, sådan så at man får mere kærlighed ind i sit liv. Og med de få ting, jeg allerede har lavet, vil jeg gerne sige, at jeg i hvert fald allerede nu har fået mange mere eller mindre gode tilbud. Jeg har fået 2 ægteskabstilbud. Jeg har været i gang 14 dage eller sådan noget. Jeg er blevet lovet en tur til månen, og ja, sådan lidt forskelligt. Jeg har, just for the record, så har jeg takket pænt nej til alle de gode tilbud. Så vi skal ikke til bryllup den her. Vi skal ikke til bryllup sådan lige foreløbig. Jeg skal være brudepige. Ja, det skal du. Så nej, vent, hvad står der her? Vi kan høre, alle kan høre os. Sådan. Ja, så det er jeg jo gået i gang med, og det er måske også inspireret af, at det er forår, og der er mojitos i luften, og amoriner og alt muligt. Ja. Så jeg har leget lidt rundt med noget Feng Shui derhjemme, og
Ja, det har jeg en stor fest med lige for tiden. Og ligesom træde ind i hele det her kærlighedsnød. Så det er jo rigtig sjovt at dele med jer, der er med på det her kald også. Så kunne du ikke fortælle, for jeg har jo fået at vide inside, at hvad du har gjort lidt om. Ja. Så kan du ikke fortælle lidt om det faktisk? Altså hvad for noget Feng Shui jeg rent faktisk har lavet? Ja, fordi at jeg ved, det sidste du har lavet, det var sådan noget med romantik. Og det kunne jo godt være. Så det her program, det er jo faktisk også til folk, som måske har kærligheden eller har manden, men hvor vi lige spicer det lidt op med lidt romantik og forskellige ting og sager. Så ja. Jamen hvad har jeg gjort? Altså jeg har mit kærlighedsområde. Her vil jeg lige sige, hvis man ikke ved hvor det ligger, så kan man på min website, som jeg sender link til i eftermailen, downloade Bakvakort og guide til at lægge det alt det der. Så i mit kærlighedsområde, som ligger ude i mit køkken, der har jeg nullet lidt rundt og lavet et lille kærlighedsalter og lavet det rigtig hyggeligt. Jeg har faktisk også skiftet lyskæder ud end nogle andre, en anden der plejer at være. Og på det her kærlighedsalter har jeg virkelig fyret virkelig max op for alt muligt kærlighedskrystaller og lys og blomster og alt muligt. Okay, så skal man, jeg har sådan en rosekvarts over i mit kærlighedshjørne med mit kærlighedsalter. Skal man have 2 af dem, eller? Det er jo rigtig godt at have 2 af noget i kærlighedsområdet, men nogle gange så bliver det måske også lidt overgjort, hvis man har 2 af alting hele tiden med det hele. Det kan være svært at få plads. Ja, det er det, ikke? Og hvis man har sådan nogle store rosekvarts, så begynder vi at kræve et ret stort bord at have det her alterbord. Så altså jeg har kun 1 rosekvarts, men så har jeg 2 lysestager og 2 hjertekrystaller og 2 halløjsager og sådan lidt forskelligt, ikke? Men det passer meget godt med til. Og så har jeg også sådan et yin og yang symbol. Eller hvad hedder det, balancen mellem det maskuline og det feminine. Ej, det var en god ting. Fordi noget som vi også skal snakke om i dag eller her til aften, vi har et meget langt program, jeg håber vi kan nå det hele, men det er jo også det der med at være modtagelig for kærligheden, fordi det bliver vi jo ligesom nødt til at være, for at den kan komme ind. Vi bliver nødt til at åbne for den, for at den kan komme ind i vores liv. Så det har jeg også puttet på mit alter, og det vil jeg snakke om senere. Jeg kan ikke lige huske hvornår det er. Det er først senere i vores program, at jeg skal snakke om yin og yang. Ja. Og udover det, så har vi herefter, der har vi skrevet min ægteskabstilbud, sådan der, og så er vi nået til en oplevelse, som du faktisk glemte at fortælle om sidst, som du havde lovet. Ja, det havde jeg omkring faktisk. 50 Shades, fordi det er jo ligesom der, du er lidt, jeg er over i noget med yin og yang, og det er lidt, og du er i gang med 50 Shades. Ja, det har jeg jo så på alle måder, kan man sige. Men, ja. Men hvad hedder det, for et par år siden, der kom den her 50 Shades bog frem. Og det er jo i forbindelse med det her Feng Shui også, og det man fokuserer på i virkeligheden, som kunne være interessant i det her, fordi det kan jo være hvad som helst man læser, det kunne være en anden bog end 50 Shades, men det vi ligesom fokuserer på, det er faktisk det vi får ind. Den her bog, den læste jeg læste alle 3 bøger over, jeg tror 14 dage faktisk, og det er rimelig mange sider, det er 600 sider hver bog, så faktisk en dag, kort tid efter, stod der faktisk en 50 Shades og bankede på min dør. Og det var ganske interessant. Det blev så ikke alvorligt, fordi så havde vi været sammen i dag. Men det var en lille smule kompliceret. Men og ind over det, så var der faktisk nogle andre også. Så det var ikke, altså der var ikke kun ham. Nej, du havde flere 50 Shades på banen simpelthen. Ja, det havde jeg faktisk. Ja. Og det var lidt svært at vælge. Ja. Så man kan sige, på det tidspunkt, der blev der peppet lidt op i nogle ting. Og det var ganske sjovt. Ja. Okay. Og det er der så også lidt igen. Så du vil sige bare det, at du havde en 50 Shades liggende der, at det var ligesom det, der havde gjort andre ting? Jeg læste den, og så blev jeg jo, så dressede jeg mig jo lige pludselig op og købte tøj, og så lige pludselig blev det jo sjovt, kan man sige. Jeg blev glad, og jeg udstrålede noget helt andet, og så kunne jeg ikke finde ud af at stoppe alle de der ligesom kom på banen. Og så i virkeligheden var det måske min egen skyld, fordi det måske stoppede jeg selv det der, ikke? Helt ubevidst. Men det er jo også det, som vi faktisk snakkede om lige inden vi gik i gang, det der med, at det vi har fokus på, det er ligesom det vi får, ikke? Yeah. Altså at virkelig putte noget energi ind i den der intention man sætter. Nu ved jeg ikke hvor meget du havde en intention om at tiltrække en Mr. Grey, men jeg har jo intentioner om at være en kærlighedsmagnet lige nu, fordi det er jo det som mit kursus skal handle om. Så det bliver man jo desværre nødt til at afprøve tingene selv. Ja. Og det er jo faktisk også det, jeg gerne vil hen. Så nu stopper jeg måske helt automatisk op selv. Ja. Men lad os se, om der er kommet nogle kommentarer. Vibeke kan høre os. Per synes, det er dejligt at se os igen. Det er også dejligt, du er her, Per. Og ups, jeg ved ikke, hvad ups er til, men det er måske til en af vores tossede historier.
Det som vi så har skrevet her på det næste, det der med ikke at være bange for at lege. Har vi snakket nok om det, synes du? Nej, det synes jeg ikke. Nej. Har du lyst til Så at sige noget? jamen det vi jo i virkeligheden har fundet ud af, og som vi også snakkede om, inden vi gik i gang her, det var det her med at lege. Så det kan jo både være, hvis man er i et forhold, det kan også være, hvis man ikke er i et forhold, det her med, at jeg ved også, i hvert fald for mit vedkommende, og også hvad jeg kan høre på dig, så har vi begge to været lidt bange for at gå ud og date. Og det her med at finde kærligheden og lukke af, og vi har været lukket for den, og vi har ikke haft vores hjerter. Det er godt, at det gælder for dig, men det gælder jo ikke for mig. Så det her med at lege og komme, hvis man mangler en kæreste, komme ud og prøve noget af, og få noget af det her feng shui, få åbnet vores hjerter, få være villig til at gøre forskellige ting og sager. Det er jo ligesom det, der gør, at det bliver sjovt. Og når vi får den her glæde ind, kan man sige, så kommer kærligheden også. Fordi det var også det, vi snakkede om sidst, at vi troede, kærligheden var den højeste. Men det er faktisk det her med joy. Den frekvens er endnu højere. Og så er det begynder at spille max, som du vil sige. Ja, det siger måske lidt meget. Men det er jo rigtigt, det der med at få lejen med ind, og det er jo også det, som jeg tit ser med folk, der praktiserer Feng Shui, at for eksempel dem, der gerne vil have en kæreste, så bliver det sådan meget forceret, at nu gør jeg kun det her, fordi jeg vil have en kæreste, og der skal være 2 af alt, selvom jeg ikke bryder mig om det, men hun siger, at der skal. Altså, så bliver det sådan meget ulejende energi. Ja. Og så dør det hele lidt. Hvis man laver sin Feng Shui med en god, høj energi, og nu prøver det af, og lad os se, hvad der sker. Nu lægger jeg lige en 50 Shades på mit kærlighedsalter, og nej, gud, hvor sjovt. Ja. Altså, så det der hele tiden, husk at lege med det, i stedet for, at det skal være så alvorligt, og lange lister med, har jeg husket 2 af dem, og hvad hedder det, ikke bjergkrystaller, rosa kvarts, og har jeg husket alt det, der skal på, ikke? Ja. Så mere prøv dig frem, og leg med tingene. Nej, ja. Husk, at I kan bare kommentere og spørge. Per, du må da have et spørgsmål til os. Per, han plejer spørgsmål. Ja. Vi giver lige Per tid til at spørge os om noget. Så har jeg noteret i vores meget lange liste, balancen mellem at vælge dem fra, der ikke er gode for dig, og så ikke at være kræsen. Eller være så må vi ikke være kræsen? Jamen, hvor kræsen må man være? Fordi er man så kræsen, fordi man lukker af, fordi man ikke tør, eller er man kræsen, fordi det ikke er god for en? Ja, du ved, hvad jeg mener. Ja, men så, hvis man er kræsen, så tænker jeg lidt, så har man sådan nogle standarder, så er det sådan noget med, at man gerne vil have et bestemt udseende, eller man gerne vil have et eller andet. Og det er jo det, vi ser i Paradise, og hvad det ellers er, som jeg ikke ser. Men som jeg ser. Som du ser, jeg har set det, men hvad hedder det? Så for mig er det noget med standarder. Så hvad tænker du om kredsen? Jamen jeg tænker, Per han skal være okay. Nå, det er godt, det er dejligt, du er der stadigvæk, Per. Jamen hvad tænker jeg i forhold til det der med at være kredsen? Altså, jeg tror godt, man kan være meget styret af det med udseende. Og det skal man selvfølgelig ikke være, fordi det er jo det inde i, der tæller, ikke? Men samtidig, så tror jeg også, det er bare enormt vigtigt, at man får lukket de døre i, der ikke skal være åbne. Lige præcis. Ja. Det kunne jeg ikke være mere enig i. Og hvordan gør man så det? Hvordan vælger man, er jeg kredsen nu? Eller hvordan regner man ud? Er jeg kredsen nu? Eller er jeg i gang med at lukke en dør, som ikke skulle lukkes, fordi jeg var bange? Altså det gør man, og det har jeg faktisk lige prøvet, fordi jeg har faktisk lige selv været på en date. På et par gange. Ja. Og der kunne jeg faktisk mærke kort, at hele mit system, det blev presset på en eller anden måde, og jeg kunne bare mærke, at det her, det var vist ikke lige det, som jeg egentlig gerne ville. Så og der var jeg også inde og spørge mig selv de her spørgsmål, så er det fordi, at og hvad nu, og skal jeg også, og det hele det sagde bare nej. Ja. Altså jeg blev faktisk dårlig den ene gang, der var jeg simpelthen så syg. Og det var ikke dit system, der var bange for at rode dig ud i noget af branden? Nej, det var simpelthen fordi jeg ligesom kunne genkende det her med, at jeg måske i virkeligheden gik ind i nogle gamle mønstre, men det går så hurtigt nu med at finde ud af det, så jeg valgte at... Men du kan jo også et par knep til at spørge sig selv, når man ikke med sit hoved kan regne det ud, og det vil man jo så gerne. Ja. Nogen vil. Ja, fordi det man rent faktisk kan, det er jo at spørge om, man kan spørge sig selv, sin bevidsthed, og mærke efter i energien, så vil det her, for eksempel hvis du skal på en date, så vil det her være sjovt, eller vil det her være let, vil jeg skabe en stalker, eller... Taler du erfaring? Ja. Ej, det er jo ikke sjovt. Men, men jeg var faktisk blevet tilbudt det helt store af en over i Jylland, om at jeg kunne komme og bruge hans kort og alt sådan noget, og det jeg faktisk fandt ud af, det var, at der kunne jeg godt risikere noget, som ikke måske var så sjovt. Så det er jo også noget med at virkelig at mærke efter, og stille sig selv de her spørgsmål og mærke efter,
Fordi det vil spare dig for måske nogle ret irriterende, medmindre du ligesom har lyst til at udforske og lege og skrive en blog om det eller et eller andet, så er det selvfølgelig sjovt, men det kunne være måske meget godt ikke at komme ud i nogle situationer, hvor at du ikke synes, det er så fedt, ikke? Ja, præcis. Altså. Fordi at man ikke lige får lukket nogle døre, som man inderst inden godt ved, skal lukkes. Ja, fordi det der, og det kan jo så også være en øvelse. For mig var det en øvelse ligesom at sige nej, og være den, der skrev. Fordi før i tiden havde jeg plejet at lade dem om det, fordi så fik jeg det derud, hvor jeg ligesom gjorde, så det var dem. Ja. Men her sagde du simpelthen selv nej. Jeg sagde selv nej, og jeg valgte at skrive. Ja. Må man det? Det valgte jeg, fordi det var det, jeg ligesom havde det bedst med, og det var fint. Okay. Så. Og det blev også modtaget okay? Nej, ikke helt, men det er sådan en anden historie. Ja. Den tager vi i næste livekald. What a cliffhanger. Men du har jo noget, hvordan er det? Man tager på den her finger og siger ja og nej. Måske har du lyst til at demonstrere, hvordan... Jamen altså, en ting man kan spørge, så det kan vi også gøre lidt senere, men i virkeligheden, så tror jeg, at med den her, der vil jeg egentlig ikke spørge min krop umiddelbart. Der tror jeg bare, jeg vil sætte mig ned og stille spørgsmålet, og så vil jeg mærke efter, hvordan det føles i kroppen, om det føles tungt, eller om det føles let, om det så man får sommerfugle i maven. Og det kan man selvfølgelig få andre årsager, men hvis man mærker efter, man får, man bliver syg, og det her med at lytte til de der tegn, som universet kommer med, ikke? Altså hvis der ligesom sker nogle ting og sager, så kan det være, du lige skal overveje at spørge, om det er. Jeg har engang været ude for noget meget lidt sjovt, hvor jeg valgte at overhøre. Og det var faktisk, kan man sige, dramatisk. Fordi du valgte at overhøre? Jeg valgte at overhøre med bevidsthed i virkeligheden. Ja. Jeg fik faktisk noget. Ja. Så lyt efter mærk efter, hvis ikke det føles godt, så lad være. Per, han skriver, man skal afslutte det gamle, for at det nye kan træde ind. Enig? Det er vi enige i, ja. Man kan for eksempel via visualisering sige farvel til X'ere og starte med at stille sig 2 spørgsmål. 1. Hvad er det næste, jeg ønsker at gøre? Og 2. Hvad er mit hjertes oprindelige ønske nu? Og så notere alt, hvad der kommer til en umiddelbart. Det synes jeg er en dejlig øvelse. Det håber jeg, alle har fået med derude. Altså... 1. Hvad er det næste, jeg ønsker at gøre? 2. Hvad er mit hjertes oprigtige ønske nu? Og så noterer alt det her ned. Ja. Så den er hermed videregivet. Tak, Per. Det var Per igen. Jeg tager lige briller på. Ja, så vi skal simpelthen lytte efter i os selv. Nu er vi røget helt ud af den her liste her. Eller jeg ved ikke, har du styr på det? Okay. Jeg har lidt styr på det. Fordi jeg har bare meget brændende lyst til at tale om alt det her med sjælen. At det der med, at vi har sjælestykker liggende ude fra vores krop. Vi har måske, der er nogen, der har 5% sjæl. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg havde. 4. Jeg kan ikke huske det. Og så Isabella bragte min sjæl tilbage i min krop, og alt har jo været totalt fryd af gammel siden. Sort of. Ej, men der er tingene ændrer sig meget, når man får sin sjæl hjem. Så det kan jeg kun anbefale. Ja. Og det, som vi talte om lige inden vi gik i gang, det var det der med at søge svarene ude. Du stopper mig bare, hvis jeg snakker for meget, ikke? Nej, så fortæl. Det er rigtig interessant. Jeg tror, de fleste mennesker kender det der med at søge svarene ude for sig selv, og spørge kortene, og spørge veninderne, spørge vennerne, og hvad tænker alle de andre om det her. Og det er jo fordi, at ens lille 5% sjæl, man måske har tilbage inde i kroppen, den er jo i gang med at søge efter alle de sjælestykker, man har lagt ude. Ja. Nu har jeg måske sprunget alt muligt over, fordi kan du ikke sige noget om det der med at lægge sjælen ude, fordi det er jo det, som du faktisk kan hjælpe med at bringe hjem igen. Jo, men altså, jeg synes det er meget interessant det der, fordi den tanke, det er jo, vi leder hele tiden efter et eller andet, og måske er det i virkeligheden os selv, vi leder efter, ude i de der andre mennesker, andre situationer, og når vi er ude og købe tøj, fordi vi ligesom mangler et eller andet, vi ikke er i godt humør, eller hvad det nu end kan være. Så det her med at få sjælen hjem i virkeligheden, så er det jo, hvis ikke vi hjemme, da du var 7% hjemme i din krop. Der søgte jeg jo seriøst nogle svar ude. Ja. Og min sjæl, tror jeg. Lige præcis, altså, og jeg tror ikke, kan du ikke fornemme roen, selvom at der, altså fordi det der jo er, der er meget udrensning i det, som du også oplevede. Ja, det er der. Men du lavede også et kvantumspring, ikke? Jo. Og vi tog også en masse sjælsag hjem på samme dag. Ja. Så det her med, at rent faktisk kan man være rigtig frustreret, man kan være stresset, når man er frustreret, så har man ikke alle de her informationer. Man kan ligesom ikke være
man kan ikke finde ud af tingene, man er enormt frustreret, man kan være have svært ved at finde ud af tingene, og man kan slet ikke mærke sig selv måske, så det her med at få sjælen ned, kan være noget af det mest, fordi i virkeligheden så kommer du ned og får den her jordforbindelse, får den her pæl, hvor du ligesom kan stå, så du ikke bliver væltet, og så du tager ansvar for både dit eget liv, og jeg vil sige, du får ligesom, når du får de her informationer ind, fordi at vores sjæl er jo energi, den er lys, det er, så får du den her, for du alle de her informationer ind i dig, så alle de informationer, der er i din sjæl, den viden, der er, kommer du ind lige pludselig og kan ligesom bruge til noget. Hvor at hvis du ligesom forestiller dig, at alting kommer imod dig, hvis ikke du har den her sjæl, fordi det bliver ikke stoppet, det kommer igennem dig, og så bliver du endnu mere forvirret. Jeg kan huske, da jeg selv for et par år siden blev opereret, og jeg fik fjernet en biskjoldbruskkirtel her. Og jeg havde det så skidt. Jeg var slet ikke til stede. Jeg havde været så nervøs til den operation, så jeg var helt tør i munden. Og der fandt jeg ud af faktisk, da jeg læste en bog, at jeg faktisk, altså når man bliver opereret, så går man ud af sin krop. Fordi sjælen ikke ønsker ikke at være til stede. Og det tog mig, jeg må sidde i 16 timer ude ved vandet, før jeg ligesom kunne fornemme, at jeg kunne mærke mig selv igen, for jeg var helt mærkelig i mit hoved. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det der med, at bare mærke, at I totalt ved siden af jer selv. I går i en osteklokke, eller I kan ikke mærke, eller jeg kunne mærke det meget i mit hoved. Altså jeg var slet ikke til stede. Så, og det er... Var det inden du fik lavet, at du ligesom fik dine sjælestykker hjem til dig? At det her skete? Ja, det var det. Det var inden jeg overhovedet startede med at arbejde med det her. Det var faktisk der, jeg begyndte at blive... jeg længere tilbage blev interesseret i det, da jeg var ude for at fik et piskesmæld, fordi det sjæltab har jeg så også fået hjem. Og det kunne jeg tydeligt mærke, at jeg fik den her klarhed. Altså, så det er jo, vores sjæl er jo energi, det er den højeste frekvens vi er. Så når vi kommer det ind, så kommer hele vores guddommelighed, vores potentiale ind, alt det som vi er, fordi vores sjæl har jo levet mange liv. Så der er også en viden i vores sjæl, som vi får i kontakt med. Altså man kan virkelig mærke forskel, når nu man er kommet gennem den der udrensning, som jeg måske stadig lige har lidt rester af. Men man kan virkelig mærke forskel på, altså der er meget mere ro. Altså man har ikke brug for svarene ude. Altså jeg vil sige, mine tarotkort har ligget rimelig stille siden. Altså for mit eget vedkommende, jeg har selvfølgelig gjort det på alle andre, ikke? Men, så det er meget interessant. Det kunne være, at vi skulle trække et tarotkort senere på dem, der er på her. Ja, det synes jeg, det er en god idé. Men det der jo også er, når vi... du har dem liggende lige. Jeg har dem liggende her. Men det der også er, når vi har... når vi ikke har så meget sjæl hjemme, så tiltrækker vi jo også nogle andre mennesker, der har samme problem. Både frekvens, men også mangler måske. Og det er jo bare ikke særlig optimalt for nogen. Nej. Altså det er sjovere at have hele sin sjæl hjemme hos sig. Det synes jeg i hvert fald. Eller det mærker jeg. Så derfor er det jo federe på en eller anden måde at tiltrække nogle andre, der også har deres sjæle hjemme. Så jo mere sjæl vi har hjemme i os selv, des mere tiltrækker vi også sådan nogle mennesker. Altså vi tiltrækker jo den højeste frekvens, når vores sjæl kommer ind i vores krop, så er det noget med, at vores frekvens bliver højere, meget højere. Fordi vores sjæl har en frekvens, vores krop har en anden. Og så tiltrækker vi også nogle bedre ting. Og i virkeligheden kan det også være, at vi... spørgsmål kunne man stille sig selv og mærke efter, hvordan det føles, at vi har endnu større chance for at finde vores soulmate, eller vores twin flame, eller hvad det nu alt sammen hedder, når det er, vi er hjemme i vores krop. Så den der connection, vi har med de her, og så sidder jeg lige og tænker, det kan godt være, at vi gider ikke at gå 10 igennem, hvis det er, så vil vi godt bare finde ham der. Du er træt af at kysse frøer? Nej. Lidt kærlighed. Nå, men hvad skriver Per her? Svarene skal komme umiddelbart, uden for meget tænken. Man skal slet ikke tænke. Man skal ikke tænke. Du skal slet ikke op og bruge dit hoved overhovedet. Man skal ned og mærke. Og så skriver Per her. Jo tak, jeg følte det hele 2 gange sidste sommer, da jeg næsten døde 2 gange. Men også efter vores workshop. Jeg skal lige sige, at Per han har været på vores knækkoden workshop. Og man kan faktisk se en fin video af ham inde på YouTube, hvor han fortæller om sin oplevelse. Men det er bare heftige sager, det her med at tage sjælen hjem. Altså sådan er det bare. Ja, det er det faktisk. Punktum. Hej, så er vi eget slut. Og åbne hjertet. Fordi det vi faktisk også har, det er, at vi har en masse fangede følelser i vores krop. Og de her fangede følelser kan både sidde omkring, vi kan have sådan en helt hjertevæg omkring vores hjerte, som er følelser, som sidder simpelthen og blokerer for at være os. Og det kan man også mærke ved, eller viste du den øvelse før? Nej, men
nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan mærke. Så Ja. det I kan prøve at gøre her, det er, at I kan ligesom prøve at teste. Så prøv at spørge, jeg sig til jer selv, eller I kan sige det højt. Vi kan jo ikke høre, hvad I siger. Det kan vi ikke, vel? Nej. Så virkelig kan I teste her med spørg, så har jeg en fanget eller en fastlåst følelse i min krop. Og min siger ja. Og man skal først lige finde sit ja og sit nej, ikke? Ja, men det kan man bare spørge. Så man kan også sige, at jeg hedder Isabella. Det siger min ja til. Så jeg hedder Knud, så går den min helt ned. Så siger den nej. Så der kan man mærke sit ja og sit nej. Og der kan man måske stille mange sjove spørgsmål. Ja, men du kan stille spørgsmål om alt stort set. Fordi kroppen ved det selv mere end hovedet. Ja. Hjertet ved jo svaret. Hjertet ved svaret, ja. Og vores krop ved det. Ja. Det er så smart. Det er en intelligent krop, vi har. Det er det. Ja. Jamen godt, så skal vi lige se, om der er nogle kommentarer her. Det er der ikke. Godt. Det er alt det der med at være ude. Så er der det der med at få sjælen ned. Der har du lovet at lave en øvelse. Ja. Så jeg tror vi gør lidt det. Hvad skal vi gøre nu? Så nu må I godt prøve at sætte jer ned faktisk. Prøv at sætte jer ned, og så sæt jer med fødderne godt på jorden, og så håndfladerne opad. Og så prøver vi nu alle sammen. Så det jeg godt vil bede jer om, det er lige at tage en dyb vejrtrækning, og så sætter vi sammen intentionen om at bringe jeres sjæl ind i jeres fysiske krop lige om lidt. Så jeg siger det højt, men lige tage en dyb vejrtrækning og bare lade jeres krop sidde. Jeres krop sidde. Ej, altså. Så sætter vi sammen og højt intentionen om at bringe jeres sjæl, guddommelige lys, højeste vibrationer ind i jeres fysiske krop, her og nu, så meget den kan og vil. Og bare sæt jer ned, lad være med at andet end at bare måske sige intentionen om at bringe jeres sjæl ind i jeres krop. Prøv bare at være opmærksom på. Det kan godt være, der kommer smerter. Det kan godt være, jeres hjerte banker. Det kan godt være, I kan mærke, cellerne hopper. Jeg kan i hvert fald mærke, der sker noget. Så vi sætter intentionen om at bringe jeres guddommelige sjæls lys, højeste vibrationer ind i jeres fysiske krop. Her nu, så meget den kan og vil. Og den må blive der, så længe I har den her krop. Vi sætter intentionen om at bringe al jeres potentiale og al jeres kærlighedsvibrationer fra den uendelige kilde, som I kommer fra, ind i jeres fysiske krop her og nu. Og det kan godt være, at jeres øjne begynder at blinke. Det kan godt være, at I kan mærke energi i jeres hænder. Det kan godt være, at der kommer smerter i nakken eller andre steder. Det er alt sammen okay, så bare vær okay med det, der sker. Og prøv at tage en dyb vejrtrækning her. Og vær villig til at tage imod jeres sjæl, der kommer ned i jeres krop. Så samtidig kan vi lige prøve, nu kombinerer vi lige lidt af tingene her, så samtidig kan vi lige prøve, mens jeres sjæl kommer ind, så kan vi lige prøve at åbne lidt op for jeres hjerte. Så jeg prøver lige at connecte med jeres hjerter. Prøv en gang lige at gå ind og mærke jeres hjerte. Fokuser på kun at mærke det område af jeres krop lige et øjeblik bare. Mærk hvordan det føles.
Og så kan vi lige sætte intentionen om lige at åbne op for jeres hjerter. Så prøv en gang, I kan også lige prøve at mærke efter, hvor meget det er lukket så. Prøv at få en fornemmelse af, hvor mange procentdele af jeres hjerte, der er lukket. Prøv at se det tal for jer, der kommer. Så prøv at være villig til bare at åbne jeres hjerte, så meget som I har lyst til lige nu. Og samtidig kan vi sætte intentionen om at åbne op for kærligheden for jer alle sammen. For os alle sammen. Så jeg tror vi skal stoppe den her nu, og så tror jeg vi kan prøve lige til sidst. Hvis der er tid, så kan vi lige lave noget andet også, og lige lave måske lidt mere af det her. Ja, men lad os se, er der nogen af jer derude, der kunne mærke noget? Så kan I jo lige skrive nogle kommentarer herude i siden, hvis I har lyst til det. Jeg kunne også godt mærke det. Vi kan også tage en igennem. Det kan vi også prøve. Vi prøvede sidst, der fungerede det ikke rigtigt, men lad os prøve. Hvordan er det nu, hvis nu man rækker hånden op her? Var der nogen af jer, der kunne tænke jer at prøve? Man kan se det. Altså, der er en, der har rakt hånden op her. Skal vi prøve det, Gitte? Lad os prøve en gang. Nej, det er nok det, jeg skal trykke. Unmute Gitte. Gitte, du er igennem. Ja, hej. Hej Gitte. Juhu, der er nogen igennem. Skru lige op her. Det var... Jeg bliver nødt til at sige, at det var totalt en fejl. Det var fordi, at jeg kunne ikke finde ud af med den tekst, de sad og læste. Så det er lang tid siden, jeg har rækket hånden op og ned og op og ned. Okay, jamen det har vi slet ikke haft til. Men fint. Har du noget, du har lyst til at sige, nu du er igennem? Eller, et spørgsmål, du kunne tænke dig at få svar på? Nej, ikke rigtigt. Nej, okay. Ved du hvad, det er så fint. Jeg muter dig igen, men hej. Tak. Hej. Og så var der en anden Gitte, men hun ombestemte sig, tror jeg. Det er så fint. Jeg ved ikke, hvordan man tager den der hånd ned igen. Men og vi kan se her, om det hele bimler hele vejen rundt her. Godt. Du kunne føle det, Per? Nej, det var dengang han døde 2 gange. Det er et gammelt. Nå, okay. Det er et gammelt svar. Nej, det er jo ikke sjovt. Men jeg kunne godt mærke det. Kunne du også selv mærke det? Ja, det kan jeg. Og jeg kan mærke det på alle de andre. Jeg får sådan en følelse af, at det hele det bliver trukket ned. Så det er min pejlestok for, at jeg... Har du umiddelbart en følelse af, at der kan komme sådan nogle efterdønninger af noget? Fordi det kan jeg nemlig huske efter vores sidste kald, hvor du også lavede nogle øvelser, hvor folk var sådan lidt bagefter skrev, og jeg har været lidt ude af den. Og altså, det har kan du nogle være gode råd til, hvad stiller man op med sig selv bagefter, når du har dimset rundt i ens energi? Ja, dimset rundt. Det er i virkeligheden ikke mig, der gør det. Det er i virkeligheden deres sjæl. Så det her med, når man sætter intentionen. Intentionen er ret kraftig. Så I skal huske at drikke rigtig meget vand. Og skriv eller ring til mig, hvis det er. Du har så meget at se til, så det kunne være, at de kan selvfølgelig også skrive til dig. Men, de er velkomne, men der er nok større chance for, at de får svar over for dig. Ja. Men der sker rigtig meget udrensning, når det er. Fordi at vores sjæl, at vores højeste vibration, så når den kommer ind i vores DNA, så vi får i virkeligheden aktiveret vores DNA. Vi får aktiveret vores DNA, både med al den visdom, vi har inde i os, med alt det potentiale, vi er, fordi vi kommer ind og er til stede, og det er det, der er rigtig vigtigt på jorden lige nu. Men så der bliver udrenset inde i os, så det smutter ud alt det der ikke skal være der, så man kan få fysiske symptomer, man kan også have det super fantastisk godt, man kan også opleve kederlighed, glæde, og tingene, som ligesom jeg havde på et tidspunkt, da jeg tog uddannelsen til at kunne undervise i det,
der dukkede hele mit piskesmæld op, og alle de ting, som jeg var ude for, da jeg var i piskesmæld, hvilket var nogle voldsomme ting, det dukkede lige pludselig op, og jeg satte mig faktisk ned og græd. Men det var på den her måde med, at jeg ligesom kunne give slip på det, og det var med visdom om, at alting var godt, selvom jeg græd. Så følelserne bliver ligesom, man kan forholde sig til sine følelser, for mig i hvert fald. Synes jeg, det var sådan. Men det er jo også noget med, når du slipper noget gammelt, selvom det er noget, der er godt at slippe, så kan det jo godt sætte en sorg i gang. Altså, så man kan godt føle sig ked af det, selvom at alt i virkeligheden er godt. Så man skal ikke blive bange. Der er ikke sket noget forkert, eller hvis man er enten ked af det, eller bange, eller... Altså, det er helt naturligt. Det er alt sammen følelser, der er i gang med at blive sluppet. Ja. Og man kan selvfølgelig hjælpe selv til med at acceptere, i stedet for at gøre sig selv forkert, så man rigtig virkelig lade være med det. Lad være med at gøre forkert over, at I har de her følelser. Følelser er i virkeligheden vigtige. Hvis ikke vi havde de her følelser, så ville vi jo ikke, hvordan ville livet så være på jorden? Ja. Så ville vi ikke kende forskellen mellem kærlighed og glæde og vrede og alt det her. Altså, det er en del af livet, de her følelser. Ja. Så. Per han skriver ja. Men også nu, jeg går ud fra, at du kunne godt føle det nu. Og Gitte skriver, jeg kunne føle det i mit hjerte. Ja, det er dejligt. På den gode måde, håber jeg, at du kunne mærke, at du slap noget. Eller der var noget, der sådan faldt på plads på en eller anden måde. Ja. Men hvad var det, der var noget, du ville sige? Der var noget, du feng shui tips. Ja, men først har Susan lige her. Det var en god oplevelse af energi i rummet. Tak for det. Vibeke, jeg havde et indre billede af en ballon, hvor luften langsomt sivede ud. Må ikke det var det negative, der kom ud. Det kunne godt være. Ja. Dejligt. Ja, skønt. Og Per skriver naturligvis. Ja. Jo, jeg har jo nogle feng shui. Det er Isabellas telefon, der bimler. Jeg har nogle feng shui tips til at åbne, fordi nu har vi jo lige fået åbnet vores hjerte så fint. Og der kan man faktisk også gøre nogle ting med feng shui. Fordi det, som jeg snakkede om før i forhold til det her alter, balancen mellem yin og yang. Yin, som er den feminine modtagende energi, og yang, som er den givende maskuline energi. Så hvis man gerne vil øve sig i at modtage, og gerne måske vil lege med noget alter, eller i sin indretning, eller også i sit tøj kan det også være, så er det altså, skal man have mere yin-energi. Og yin-energi, det er sådan en hulestemning, altså jo mere huleagtigt, altså lidt ligesom livmoderen faktisk, ikke? Så jo mere huleagtigt man kan gøre sit hjem, des mere yin-energi har man faktisk. Og det ser du også tit i sådan nogle meget feminine hjem. Der er det sådan mange små nips og dimser. Jeg kigger rundt, har ret mange nips og dimser, ikke? Meget feminint hjem i virkeligheden, ikke? Men så har du nogle fine hvide vægge, som jo så er yang. Så derfor har du balancen. Okay. Så man vil jo altid gerne have begge dele. Men når man nogle gange vil man gerne skrue op for måske den ikke negativ, den feminine eller den maskuline energi. Og så kan man så arbejde med de her yin og yang. Så sådan en huleagtig stemning, mørke toner, mange små dimser, mange små detaljer og bløde ting, runde former og sådan alt, hvad der sådan er organisk, hvor at yang, det maskuline, det er larmende farver og store billeder, og et stort billede i stedet for 3 små. Og, hvis man gerne vil, jeg har sikkert glemt at sige noget, men man kan downloade sådan en yin og yang oversigt inde på min hjemmeside, rebekkaleo.dk. Reklame. Nej, så det er rigtig godt at arbejde med det her yin i forhold til at modtage. Og jeg får faktisk lige lyst til også at sige noget i forhold til os og med hjertet, fordi der kan man jo arbejde med sit hjertechakra, med farverne, med den rosa farve. Jeg har kærlighedsfarven på her i dag. Glædeskærlighedsfarven. Men også lysegrøn går også i hjertechakraen. Så hvis man gerne vil arbejde med hjertechakraet, så kan man, og jo tættere man har de her farver på sit hjerte, des mere booster man, eller giver man energi til sit hjertechakra, vil jeg hellere sige, fordi hvis man booster, så kører det måske lidt for hurtigt rundt, ikke? Det er jo faktisk meget interessant, fordi nu var jeg ude til en i dag, hvor der så jeg farven grå, og nu er jeg begyndt at blive opmærksom på det, fordi vi holder alt det her, og snakker så meget med dig, så og faktisk fået lyst til selv at gøre lidt mere i farver, sådan at lege lidt med det der med, okay, så og så var vedkommende havde grå på, og jeg tænkte, det var måske ikke den smarte. Altså der er jo ikke nogen farver, der er på den måde forkerte, men det er klart, at den grå farve er meget neutral, og der er jo meget sort i, eller alt efter hvor mørkegrå den er, og sort er en farve, der meget lukker ned for energien. Ja. Og det kan jo være fint, hvis du er særlig sensitiv for eksempel, og du har måske skal ud blandt mange mennesker, og du lige har brug for at skærme dig lidt, så er sort jo fint, men hvis du altid går i sort, så lukker du aldrig nogen ind, eller noget energi ind, men du åbner heller ikke for noget. Nej. Man kan så sige, hvis man så har bar hud her, eller et eller andet, så har du allerede, altså faktisk ligesom du har, ikke? Ja. Så åbner du for noget sårbarhed, ikke?
så kan man gøre noget andet. Altså hvis man nu er en, der er rigtig glad for sort. Jeg har haft sådan en veninde på et tidspunkt, som altid havde sort på stort set. Så kan man jo rent faktisk gøre noget. Så er det indvendigt. Så kan man... Det romantiske. Hvad siger du? Det romantiske. Det romantiske. Er det undertøjet, du tænker på? Ja, det er undertøjet. Ja, fordi farverne bliver optaget både igennem huden og igennem øjnene. Så hvis man nu har noget lyserødt eller lysegrønt indenunder, jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og forestiller mig Per i lyserød undertrøje på en eller anden måde. Det tror jeg måske også, vi snakkede om på workshoppen. Men der kan man jo tage under det, man nu har udenpå, og så har man stadig gavn af de her farver. Men man kan jo også have dem rundt omkring i sit hjem. Hvis nu man gerne vil arbejde på at åbne sit hjerte, så kan man også, man behøver ikke male hele sit hjem i de her 2 farver, men man kan måske have nogle lys, eller nogle servietter, eller nogle planter med nogle blomster, eller en krukke, eller et eller andet, sådan bare i nogle små portioner rundt. Og så prøv at se, hvad der sker, fordi det er altså ret vildt. Jeg har meget lyserødt på mit kærlighedsalter. Ja. Vi åbner hjerter. Ja. Fantastisk. Så for mændene er det jo også fantastisk. Altså, de kan jo sagtens gå lyserød. Det kan de sagtens. Og hvis det er de faktisk måske lidt inde, ikke? Altså, jo, totalt. Ja. Altså, jeg ved da, mænd, der virkelig hviler i sig selv, de går sgu i lyserød. Ja. Ej, det var et statement. Det ved jeg ikke. Det er jo meget forskelligt. Men ellers så kan man jo gå med den grønne. Altså, det kan man. Jeg ved ikke, hvor mange mænd, der gider have små lyserød puder i deres sofa derhjemme og sådan noget. Det vil måske virkelig lidt. Det er hele den der balance. Men der er jo nogen, der kan bære det. Altså, ja, lige præcis. Så det var i hvert fald sådan et yin og yang tip til at blive mere modtagelig. Og så fik vi lige lidt med nogle farver med os. Det var dejligt. Ja. Så bare se at komme i gang med at få åbnet de der hjerter. Det er det, jorden har brug for. Der står meget her. Giv det. Bestemt på den gode måde. Kan I ikke snakke om kærligheden til en selv? Jo. Det kan vi i hvert fald. Skal vi lige tage Pers med her? Han siger, in your dreams. Det var nok det med den undertrøje der. Men giv det et dejligt spørgsmål. Jo. Snak om kærligheden til en selv. Altså prøv at høre, det er jo bottom line. Fuldstændig. Du kan jo ikke overhovedet træde ud og begynde at elske nogle andre, før du elsker dig selv. Nej. Og det, altså den sætning hørte jeg første gang, da jeg var 17 år. Og den har kørt og snurret rundt fordi jeg fik at vide, jamen du kan jo ikke elske dig selv før du kan ikke elske andre før du elsker dig selv. Og det har taget mig rigtig, rigtig mange år at finde ud af. Men samtidig så har det også været sådan en lang rejse med, at det var først da jeg fandt ud af, at jeg fik min sjæl ind i min krop. Præcis, det er også det jeg tænker. Ja, og fik åbnet mit hjerte, fordi jeg har lavet blokeringer omkring mit hjerte, og havde den ikke ret meget åbent. Så efter jeg faktisk har fået åbnet mit eget hjerte, så kærligheden til mig selv faktisk kommet på helt nye måder. Altså, og også det her med sjælen, at lære at sige fra og mærke efter og være godt for mig. Men også den her egentlig ubetingede kærlighed, som jeg egentlig et eller andet sted også tænker kommer fra universet, fordi vi kommer fra den her kilde af noget fantastisk. Hvis man har haft nærdødsoplevelser, så hører jeg rigtig mange, de har simpelthen ikke lyst til at komme tilbage, selvom deres børn er hernede og sådan noget. Så den her kærlighed vi kommer fra, den har vi jo et sted indeni til os selv. Men når vi kommer på jorden, så er det jo noget med, at vi lærer at det her med rigtigt og forkert, og vi skal dømme os selv. Og jeg kan huske, da jeg var ung, så fik jeg lært, at jeg skulle have en masse meninger, fordi det skulle man. Så tog jeg en masse meninger på mig, og de har i hvert fald ikke gjort mig noget godt. Og lige nu har jeg det sådan, at jeg lader være med at dømme mig selv. Hvis jeg gør det, så kommer jeg ret hurtigt ud af det. Altså, så bliver det sådan, det. Og det gør jeg faktisk egentlig ikke. Jeg har mere sådan, så er det. Så kærligheden til sig selv, det er i hvert fald en af de ting, man kan få ved at åbne op for sit hjerte. Fordi så kommer det så rent fysisk. Fordi vi har, altså det som jeg tænker, når du siger det er, at vi har den jo allerede i os. 100%. Fuldstændig. Men vi har bare lukket af, så vi kan ikke komme ind og mærke det. Nej. Det er nemlig lige præcis det vi har. Og faktisk er det rent fysisk, at når man får åbent. Min mave er blevet flad. Altså det er sådan rent det er den faktisk. Og det var den ikke før. Efter at du fået åbnet mit hjerte. Fordi rent fysisk så lukker det af. Så jeg har haft problemer med min nakke. De er faktisk også forsvundet. Min mave er blevet flækket. Og jeg har fået den her hjerte og blive slankere. Ja, simpelthen. Og faktisk kan jeg mærke en helt anden måde at se, kan man sige, livet på. Mulighederne på. Ja. Var det nok for dig at give det? Altså vi har allerede den her kærlighed til os selv inde i os. Og det er jo det der med hele tiden, og det kommer vi tilbage igen til det der med hele tiden febrilsk at søge alle tingene ude. Altså vi har det er jo det der med at vi skal finde det inde i os selv. Ja. Så nødvendigvis så virker sådan noget som fodbad og ansigtsmasker og
alle de her selvkærlighedsting vel i princippet ikke, hvis ikke man har sin sjæl hjemme. Nej, altså det bliver jo sådan et kort trip, kan man sige. Ja. At kort fix. Ja. Meget kort fix. Ja. Altså. Og det er jo dejligt, man skal jo endelig tage fodbad og hygge sig og gøre alle de der dejlige ting, men du når ikke længere ind til den her kærlighed. Du bliver nødt til at få åbnet op for... Ja, lige præcis. Gitte? Ja, mange tak. Synes det kan være svært. Ja, men den klub var jeg lige ved at sige, at jeg er formand for. Men så lyder det bare som om jeg har ondt af mig selv. Og det har jeg altså ikke. Sådan er der rigtig mange, der har det. Du er ikke alene, Gitte. Nej. Det jeg kan sige kort, Gitte, til dig, det er, at jeg laver sådan en transformationsrejse her, som starter den 26. marts. Ja, du må ikke kigge på mig. Ja, den 26. 26. marts, som er 4 telekald. Og der vil vi jeg vil arbejde energetisk på alle dem, der er med på kaldene, for at få åbnet hjerterne, og for at få sjælen ind, og få sjæletab hjem, blandt andet. Og den vil vi sende ud med selve e-mailen med optagelsen her. Så der vil være en mulighed for, og I kan få det som egentlig så er early bird rabatten early bird. Ja, rabatten den er lukket ned nu. Den er lukket ned nu. Så det I kan få det for, jer der er med her, I kan få det for 495. Egentlig så er den nu 795, men I kan få det for 495. Ja, og det er noget Isabella holder. Ja. Jeg er med i energien, men jeg er faktisk også med, men jeg sidder ikke og laver halløj ved siden af dig. Nej. Så det kan jeg kun anbefale. Altså det der med at få sjælen hjem, det er simpelthen vejen frem. Altså det har det været for mig. Ja, og det har det altså seriøst også været for mig. Og det er jo også efter det, at vi er begyndt på alt det her halløj, ikke? Ja, og redde verden med kærlighed. Ja. Mere eller mindre, så godt vi nu kan, ikke? Så Gitte, jeg håber du kan bruge det til noget, at det er muligt at gøre noget ved det, som i stedet for at det skal være svært, for det behøves det ikke at være. I virkeligheden, så det der sker, når man får åbnet sit hjerte, så bliver jeg har oplevet den her enorme klarhed på en helt ny måde, hvor at samme her. Altså det er bare alt falder bare på plads, alt falder i hak. Altså det er sådan ligesom om hele ens landkort, det ligger bare foran. Ja, og du tør jo også, altså det kan jeg jo se på dig, fra vi startede til, at du tør jo også mange flere ting. Fuldstændig. Altså, og der er sket ting også på alle mulige fronter faktisk. Fuldstændig sindssygt mange ting, ja. Så det tager lige lidt, man skal ligesom lige have justeret alle cellerne i sig selv, eller hvad det er, der helt præcis sker. Ja. Men når det så er sket, så er det altså virkelig crazy. Ja. Det er det altså. Ja. Vi har jo faktisk allerede kun et kvarter tilbage. Og det som vi også lige skal nå at snakke om, den her finger har været fremme mange gange i dag. Vi skal putte energien ind i vores intention, ind i det vi gerne vil manifestere. Ja. Og det som vi jo taler om her i vores live-kald, som vi jo også kommer til at holde flere af, det er jo hele det her med kærlighed. Det er jo faktisk det, der er det overordnede tema. Så hvis nu man gerne vil have mere kærlighed ind i sit liv, eller hvis man for eksempel gerne vil have mere selvkærlighed, eller hvis man gerne vil have åbnet sit hjerte, hvis nu man har en eller anden overskrift, så er det rigtig smart. Så har man den intention, men så skal man simpelthen også putte noget energi ind i den. Ja. Og du har det er jo så ikke en sådan kærlighedsagtig oplevelse, du havde engang, hvor du fik manifesteret noget ved at putte noget intention ind i. Men på en eller anden måde er det jo lidt kærlighed alligevel. Jamen det var det, altså fordi man kan jo gøre det her med kærligheden. Så jeg stod, og min ene bil, den var gået i stykker, og jeg skulle simpelthen have en ny, fordi den var kørt ned på værkstedet, så jeg havde ikke nogen bil at køre i. Og så havde jeg læst en bog, som om det her med flow, og hvordan man manifesterer med tingene, og så gik jeg rigtig meget op i det, og fordi nu skulle jeg prøve at lege, og så forestillede jeg mig sådan rigtig meget det her med, at min datter og jeg, vi kørte i den her bil, og jeg havde endda sat en sang på, som jeg elskede med Celine Dion, og jeg kunne godt meditere lidt over det her med, at jeg så os køre i den her bil, og hørte sangen, og hvor glade vi ville være, og puttede en masse ting ind i den her. Du gik faktisk helt ind i den her følelse her. Jeg gik fuldstændig ind i følelsen af, og jeg lå og forestillede mig det, og jeg snakkede med min bank, og lånet gik igennem, og så kom jeg op til Frederikssund og skulle op og kigge på en bil, og i det øjeblik, jeg sætter mig ind i den her mørkeblå Ford, så spiller Celine Dion lige præcis den sang, jeg havde forestillet mig i mine visualisationer. Havde du forestillet dig bilmærke og farve også? Nej. Du havde bare forestillet dig en bil? Jeg havde bare forestillet mig en bil. I energien. Ja, så det var ikke vigtigt, det var bare vigtigt for mig, at jeg fik en okay bil. Ja. Så jeg havde noget at køre i. Ja. Og så til en rimelig penge, så banken kunne låne mig penge, og de ville gå med til det. Ja. Og så faktisk, da jeg så var oppe og hente den, fordi så skulle jeg op og hente bilen. Og så
kører jeg, så havde jeg glemt sangen, for jeg tænkte, nej, den ville jeg egentlig godt have hørt, bare sådan ligesom for at gøre det sjovt for mig selv. Men da jeg så kørte et stykke ud, så kommer faktisk sangen igen i radioen, lige præcis den sang. Og det, hele det her med at manifestere, eller ligesom putte hele energien ind i den her intention, man har, det kan man jo også gøre med penge, for eksempel. Der kan man lave sådan nogle, skrive ned, hvor mange penge man vil have, agtigt nærmest. Hvis man kan gå ind i hele den her følelse og taknemmeligheden, og hele det her, hvordan vil jeg føle, når nu jeg har 1 million kroner, så vil jeg på cruise, og så ser man sig selv sidde med stor solhat og lige en lille mojito. Det er også 2 til sommer, vi får lige lidt travlt med den der million. Men man kan jo også gøre det med kærligheden. Nemlig, og det er jo faktisk det, vi skal lige nu, kan jeg høre på mange af mine veninder også, at tingene sker rigtig hurtigt. Præcis. Så I skal være opmærksom på jeres tanker. I skal være opmærksom på, hvad I tænker, og hvad I tænker, I ikke vil have, fordi det får I også. Ja, altså, det gør I. Det er virkelig vigtigt. Og hvis det er, så aftaler kan blive aflyst lige i øjeblikket. Det har jeg selv oplevet, at så vær opmærksom på, hvad pokker I tænker, og hvad I godt kunne tænke jer, og sæt fokus på, fordi 2015 er et år, hvor vi skal manifestere, og jeg har lavet sindssygt store mål. Ja, det har jeg også. Jeg tror faktisk, uden vi har snakket altså om et halvt år, så har vi slet ikke tid til at sidde her og snakke mere. Jo, vi har. Så har vi endnu mere tid til at snakke. Så det her synes vi jo er sjovt. Ja, vores plan er, at det her skal ske i hvert fald en gang om måneden. Sådan noget her, hvor skulle vi ligesom bare sidder... vores næste gæst? Ja, nu skal vi fortælle, fordi vi skal sige det samtidig. Vi er nødt til at sige det samme. Okay, nej, næste gang har vi gæster, og det bliver sjovt, for det bliver live. Ja, det bliver live på en eller anden måde. Og det er Jakob Olrik, som er seksolog, og han snakker om kend din kvinde, kend din mand, og han snakker om alt muligt, så ham skal vi snakke om kærlighed med. Der er gang i ham. Hvis man ikke kender ham, så kan man lige gå ind og google Jakob Olrik. Han er en spacemager. Og man kan også på YouTube, der er masser af gode klip. Han har mange gode. Jeg har i hvert fald været til det hans foredrag, og jeg havde en fest. Ja. Det var fantastisk. Ja. Så ham har vi simpelthen med næste gang. Og hvornår var det, vi sagde, det var? Den 13. april. Og, det er stadigvæk gratis, det koster stadigvæk ikke noget. Og det bliver knaldsjovt, og det kommer der selvfølgelig et link til. Knaldsjovt, so to speak. Ja, hej. Det var ikke engang med vilje. Men det kommer der også link til i den her mail, der bliver sendt ud i morgen. Nej, nu kommer det. Det er godt, vi snart er færdige. Lad os se, om der er nogle spørgsmål. Der er Gitte, det er fordi hun hedder Gitte Buto. Ikke? Så kommer hun til at Gitte. Det vil jeg glæde mig meget til. I er fantastisk at sidde og se og høre på. Man bliver i så dejlig humør. Tak. I lige måde. Godt. Vi bliver også i godt humør af, at I er med. Fordi ellers var det ligesom ikke kedeligt, så sad vi bare og snakkede med os selv. Hvilket vi jo også gør utrolig meget. Men det er dejligt, I gider at være med. Ja. Er der mere, vi sådan skal nå, Isabella? Kig lige på vores. Jeg kigger på vores liste. Vi skal fortælle, at vi også har nogle live events. Ja. Altså, vi er jo faktisk nogle meget seriøse mennesker omkring det her. Det kan godt være, at vi virker sådan lidt fjollede og sådan lidt. Men det er fordi, når vi mødes, så bliver der en meget høj energi. Ja. Og når vi skal lave det her, så sker der ting og sager. Så mange ting sker også sådan lidt undervejs for os, at vi får nogle idéer, og der sker noget. Men vi har jo, altså... der kommer til at komme noget godt ud af det færdige, man får med hjem fra de her. Altså det er ikke bare vi render rundt i en rundkreds og siger kukuk. Så vi holder en workshop i Randers i Jylland. Vi er blevet spurgt, om vi vil komme derover, så det bliver den 9. maj i Randers, og vi har faktisk lokale. Vi har begivenheden, den kommer også med i vores mail, som vi får med replay, kan man sige. Ja. Og så har vi den 20. i 6. holder vi igen ind i København. Ja. Og hvis I har lyst til at se, hvad I kan få ud af det, så kan I, Per han har lavet, og Sanny har lavet, inde på YouTube, så hvis I skriver knæk koden, så kommer der 2 forskellige... det kan vi lige sætte link i også. Ja, dem sætter vi også til. Ja. Så kan I se, og faktisk har Per, jeg ved, du har skrevet en meget, meget fin en. Jeg ved ikke, om du har forkortet den. Hvad du har oplevet efter du har været på vores, det har været ret vildt. Hvad er det, en måneds tid siden vi holdt det? Det var på Valentinsdag. Ja, det var det jo. Så det er faktisk lige, ja, jeg ved ikke engang, hvad det er i dag. Men ja, det er lige en måned siden. 17. Ja. Så, og på den her workshop, der vil vi arbejde både med feng shui-mæssige ting, og åbne hjerter, og få sjælen ned, og der får man lov at prøve det på hinanden, og det kan være ganske, ganske dejligt, og man lærer sådan set også at gøre det på sig selv. Så, og man lærer, hvordan man skal putte god feng shui ind i sit kærlighedsområde, og i sit soveværelse. Soveværelset er jo også billedet på... Og du får en fantastisk mappe, som Rebecca har lavet. Jeg laver mapper til dem, der kommer. Så
Det var da også bare noget af en teaser. Det Gud var det. for jer mapper. Giv Og mig 5 faktisk så har vi billetter. valgt, fordi sidste gang havde vi for lidt tid, så vi vælger at holde den længere tid. Ja. Vi har Så udvidet. der bliver, fordi at det var meget presset, men, og vi sørger for, at der bliver frokost, og vi finder det lækreste sted, vi har. Vi har en idé, måske skal vi lidt nordpå, og måske skal vi ind til byen. Vi ved det ikke. Ja, vi står lidt og... Vi skal lige, Det er hvad for en dør skal man åbne og sige ja, og hvad for en skal man lukke og sige det nej. skal vi jo mærke efter. Ja, og så nu bagefter, når vi er færdige, så skal vi sidde og øve med vores fingre og mærke, hvad for et sted, der er bedst. Ja. Og det får I selvfølgelig at vide lige så snart vi ved det. Så vi har fået på plads næste live-dato, hvor vi sidder her og tosser rundt. Det er den 13. i 4. Og hvis man har et eller andet, man har lyst til, vi skal snakke om. Ved du hvad, vi er nødt til at have Jacob Olrik her i midten. Hvis vi alle sammen skal være på skærmen, så... Jeg ved ikke helt, hvordan vi gør det. Det finder vi ud af. Men hvis man har nogle spørgsmål til os, eller noget, man synes, vi godt kunne snakke noget mere om, så synes jeg, at man skal være velkommen til at skrive til os, fordi det er og også kun sjovt. hvis I har nogle spørgsmål, vi skulle stille Jacob Olrik, som kunne være interessant at stille en mand, som laver det, han gør. Ja, så fordi han har jo hele den boglige viden. Alt, hvad vi siger, det er jo noget, vi ligesom får ned. Ja. Agtigt, ikke? Jo. Og erfaringer selvfølgelig. Og erfaringer, dem har man jo også nogle stykker af efterhånden. Så ja. Vi skal lige se, hvad Per han siger. Jeg arbejder på en ny udgave, som I kan bruge, men lad os lige snakke om den, inden I bruger den. Yes, tak for det, Per. Og så siger Per videre, skøn workshop, nyd den. Yeah. Vi synes i hvert fald, det er rigtig sjovt at nyde den. Nu har vi 5 minutter. Vi synes, det er sjovt at nyde den. Det er godt, vi kun har 6 minutter tilbage. Har du lyst til at åbne flere hjerter, eller er der noget, som du synes, vi mangler at snakke om? Ja, måske skulle vi åbne nogle hjerter. Jeg sidder bare lige og scroller rundt herude og ser, om der er nogle spørgsmål eller noget, der er kommentarer eller noget, der er ikke noget. Så jeg tror faktisk, det er helt op til os. Ja, så brug lige de sidste minutter på at åbne hjertet. Så, okay, vi åbner videre. Så prøv en gang at sætte jer ned. Igen. Hvis det gør I måske allerede. Ja, det er svært, når man ikke lige... Så sæt jer ned, og så ligesom prøv at forestille jer, at under jeres fødder, så har I sådan nogle massive trærødder, der nærmest går ned i jorden. Går helt ned i jordens midte, hvor der er en kæmpe krystal. Så prøv en gang at bare fornemme, at I connecter med den her store krystal. Så op ad den, så forestiller I, at de her rødder, de er sugerør. Og så trækker I op af jorden sådan en gylden energi af kærlighed fra jorden. Prøv at trække den op, helt op i jeres fødder, op i jeres skinneben, lægge, op i jeres lår, op i jeres ryg, bagpå, foran, helt op i jeres rygsøjle, op i jeres hjerte. Og prøv at lade energien sprede sig i jeres hjerte. Så mærk, hvordan den kommer hele vejen rundt. Og så prøv at forestille jer på toppen af hovedet, der har I et sugerør, som går helt op i universet. Så nu går I helt op i den kilde, hvor I i virkeligheden kommer fra. Så helt op fra lyset, den lysende kilde. Trækker I nu det her lys ned gennem hovedet. Ned gennem hele hovedet, ned gennem øjnene, ned gennem næsen, ned gennem munden, ned gennem halsen og ned gennem toppen af brystkassen og ned i jeres hjerte. Og giv lige et øjeblik tid til, at hjertet her bliver fyldt op med det hvide lys. Og prøv ligesom at fornemme, om der er nogle hjerteblokeringer rundt omkring. Prøv at give plads til, at hvis der er en følelse der, så prøver vi at bede lyset om her. Og ligesom brænde den følelse væk. Den blokering, der ligger om hjertet, så vi kan få åbnet jeres hjerte. Så vi sætter lige nu intentionen. Jeg sætter intentionen på jeres vegne også. Og beder om al den hjælp, vi kan få. Så sætter intentionen om at brænde denne her følelse væk af, hvad det måtte være, der fylder allermest, og som lukker af for jeres hjerte og for jeres selvkærlighed i virkeligheden. For kærligheden til jer selv, til universet, til det hele, til manden, kvinden, hvad det kunne være.
Så prøv at forestille jer nu, at den her, den bliver brændt væk med lyset. Den forsvinder lige så stille og roligt rundt omkring jeres hjerte. Jeg kan i hvert fald mærke, der sker ting og sager. Bare være okay med at give slip på det, der er der. Og giv plads til nu, at det bliver fyldt op. Lad os fylde det op med en masse lyserødt lys, som kommer fra universet. Så lad os lige tage en lyserød stråle ned fra universet, ned gennem sugerøret, ned gennem jeres hoved, helt ned gennem jeres hjerte. Lad jer blive forenet med universet og dens kærlighed. Dets kærlighed. Og lad det blive fyldt helt op, helt ud til alle kroge, alle afkroge. Og ligesom forestil jer lige nu visker det, alle de her afkroge. Visker alle de her afkroge væk, hvor der sidder nogle gamle ting og sager. Og forestil jer, nu bliver der åbnet både for oven og for neden, så jeres blodgennemstrømning vil simpelthen blive øget. Og fokuser på at mærke jeres hjerte lige nu. Giv plads til, at det er okay. Og hvis der kommer følelser, også det. Og så stille og roligt trækker I sugerøret fra universet. Træk det ned igen. Og rødderne under fødderne tager I op. Helt op til jer. Og så lige tage en dyb vejrtrækning. Og husk, at alting er okay, at der kan komme følelser op, der kan ske forskellige ting og sager. Så nu må I godt stille og roligt åbne jeres øjne. Kunne du mærke noget? Det kunne jeg også. Det er dejligt. Jeg er helt... Ja. Skal vi sove nu? Ja. Skønt. Så Ej, vi har Tina på. Jeg glæder mig så meget til at møde jer i Randers. hej Tina. Vi glæder os også til at møde dig, Tina. Tina, jeg skulle skrive til dig, Tina, kan du ikke skrive dit telefonnummer til os her på, nu når jeg har dig, fordi så kunne jeg godt tænke mig at ringe og snakke med dig i morgen med hensyn til workshoppen. Om du vil lige brug for lidt hjælp med noget, så det vil være rigtig fantastisk. Sådan. Det kom der. Måske fantastisk. Kan du, eller også kan jeg lige tage et screenshot af det der. Hej, nu bliver det hele. Jamen det gør jeg nu her, sådan her. Ding dong. Og Per han siger tak for det. Det var skønt. Og Tina har skrevet til telefonnummer. Det vil jeg lade være med at læse højt. Jamen så er der vel bare tilbage at sige tak for i dag. For i aften. Du skulle lige... Nå ja, jeg skal... Det var noget med Feng Shui. Jo, jeg nævnte jo her i starten, at jeg er i gang med at lave det her Feng Shui for singler kursus, som jeg er i gang med at researche til. It's a dirty job, but someone's got to do it. Yeah. Og hvad var det jeg vil sige med det? Jo, altså man kan købe det fra den 1. maj, og hvis man gør det der, så får man rabat. Men man kan skrive sig op til det, og det sender jeg et link til også i den her mail. Det bliver en meget lang mail, I får, alle jer der har været med på kaldet, og jer der ikke har været med på kaldet. Så der kommer et link til det her single kursus, ja. Hvis man gerne vil det. Og du havde dit dejlige transformationskursus, som vi også sætter link til, som er lige om lidt. Mit er jo først til maj. Ja. Og vi holder alle de der kurser, det har vi sagt, og alt er skønt. Skal vi sige, det var nok for nu? Skal vi se, er der nogen, der har noget at spørge om her på faldrebet? Er der nogen, der har et spørgsmål? Så skal de delen dulme være hurtige, fordi ellers så vil jeg... Så vil vi slutte af med vores kærlighedssang. Ja, den er så i gang. Det er
Sådan der. Men så vil vi sige tusind tak, og Tina, du hører fra mig i morgen, tror jeg. Ja. Så kan I nyde sangen her, og tak for i aften. Everywhere I look around,